på dameholdet har de været rigtig gode til sådan, og de har lavet nogle udvalg, nogle sponsorudvalg på holdet internt, hvor vi ikke er en, det er jeg ikke en del af, hvor de sætter sig ned og siger, hvad kan vi gøre for vores sponsorer? Passion, fightervilje, og så i den grad konkurrence. Altså, de går sindssygt meget op i en ting, selv om vi har lige haft en samlet til et projekt, hvor de skulle samle et køkken. Jeg har aldrig set en mere konkurrencepræget samlet køkken-event. Man får også en fællesskabsfølelse af, at når der er en sponsor, som bruger så meget energi på at lave noget ved siden af, så føler spillerne også, at det er nogen, der virkelig committer sig til holdet og selvfølgelig omvendt. Så det betyder rigtig, rigtig meget. Det går jo op og ned, og det skal man også være altså forberedt på som sponsor og som partner. Fordi at, der skal man også være der og støtte op omkring det. Det er jo en del af, en del af de værdier, der ligger i sponsoratet, er jo netop det her med holdsporten og holdteam og teamånden og sådan ting. Og hvis man ikke er med, når det går skidt for holdet, så er man ikke en god partner.